Hej, Lisa. Hej. Hej. Nå, nu har jeg fået læst den gamle Povski-Snovski. Jeg synes, det er en tragedie, altså som du har sat mig til at skrive i. Og jeg synes, at det bliver nødt til at blive til en komedie. Så kommer der en englænder, Mr. Astley. Altså hvis vi også flytter det op i lidt moderne tid. Altså at han er sådan en englænder, der er mere sådan, nej, nej, der kommer en, sådan en rigtig engelsk hooligan. Universmæssigt er vi jo ikke helt sådan i nutiden, men... Nej, det er bare for at sige, at jeg går af en vej med det her, for jeg tror på det. Så må vi tage hårdt fat i det. Fuck, indtil side 21. Ud, jeg er rigtig asshole. Okay, sådan havde jeg ikke set det. Et fransk røvhul. Nu skal du... Jeg vil tage alt restaurant ud, og det er... Det tror jeg faktisk... Ja. Det er meget, meget centralt, så siger vi det. Ja. Men jeg bare, om der er en forestilling tilbage ligesom nu her. Nej, selvfølgelig er der... Det er masser. Ja, okay. Ja. Hej. Jeg vil bare lige sige... Ej, jeg glæder mig helt sindssygt til det her projekt. Ja. Altså, jeg har jo læst Dostojevskij lige siden jeg gik i gymnasiet. Jeg havde russisk og har læst meget af det på originalsprog. Altså, det er jo... Ja, det er guld, ikke? Ja. Altså, kæmpestort menneskesyn. Ja. Så det litteratur er meget høj klasse. Det bliver vidunderligt. Det er hyggeligt at møde dig. Ja. Jeg er jo lige i Knudsen. Nu er du altså skrevet sådan nogle skægge ting, ja. Ja. Ja, jeg dramatiserer det. Altså, er det nødvendigt? Jeg tror bare, Elisa bare sådan ville... Ja, men så kan man sige, at man måske prøver at give det bare sådan lige et lille løft. Altså, ja. Det her er jo helt støbte mennesker. Mennesker med dybder, og det skal man jo ikke lave sjov med på sådan en 90'er måde, ikke? Som jeg ikke... Altså, det er slut. Nej, men det bliver også ikke spor sjovt. Nej. Og det lover jeg. Tammy. Jamen fedt, altså dejligt at se dig, Elisa. Ja. Og jeg håber virkelig, at I finder noget godt, og at du magter opgaven. Ja. Det er godt. Vi ses. Ja. Hej. Ja. Ja. Hej. Det bliver godt, Line. Det gør det. Ja. Ja, vi ses, Elisa. Ja.